Nu er jeg så hjemme igen, fordi vi skal derned igen på campingpladsen. Men jeg har ikke lyst til at være hjemme lige nu. Jeg føler, det giver mig ret kedelighed her. Så det eneste, jeg virkelig har lyst til, er at komme der tilbage nu. Ej, hvor er det ærgerligt at være her lige nu. Det er så okay, at jeg er hernede nu. Eller at jeg er herhjemme. Så må man jo nyde det dejlige hus. Nej, der har jeg lyst til. Det er ikke engang dejligt. Men jeg har ikke engang savnet, fordi vi kom først i går. Så hvordan kan man savne det i dag? Jeg skal bare sige hej til Valle, og så spise lidt mad herhjemme, så det